For mig at se er nogle af de største udfordringer for samfundet, eller den største trussel for samfundet, er nationalisme. Fordi nationalisme er en idé, som omfavner idéer som etnicitet, en snæver forståelse eller fortolkning af kultur, omfavning af en hovedreligion, som skal være gældende for den her kultur her. Og på samme måde ekskludere andre kulturelle aspekter af samfundet, som kommer eksternt udefra. Og det vil sige, at man begynder at ekskludere minoriteter som muslimer, minoriteter med en anden form for religion, eller en bestemt sted, eller folk, der kommer et bestemt sted fra verden af. Og man kan ikke udelukke, at der er en stigende nationalistisk tendens i samfundet, som afspejler sig, eller de her tendenser afspejler sig i folketingsmedlemmers udtalelser omkring minoriteter i Danmark. Og noget jeg synes, der har været meget sigende, er nogle af de her små, bare generelt dagligdags eksempler, som man bliver stødt på her på Nørrebro, selv på Nørrebro. Og der var en drukkenbold, der kørte ned med sin cykel på Nørrebrogade ved runddelen, og kørte lige ind en lille 10-12-årig muslimsk pige, som tilfældigvis havde tørklæde på. Han falder så over hende, og jeg står så over på den anden side med 2 af mine venner og overværer det her. Der kommer så 4-5 mennesker og omringer den her drukkenbold og prøver at løfte ham op. Han ender så med at falde ned over den her cykel flere gange og bliver helt oliet til på grund af den her cykelkæde, der bare ligger op mod hans bukser og trøje. De her mennesker, de ender så med at hjælpe ham op. De går så væk, og han falder så ned over sin cykel igen, og der kommer så nogle helt nye mennesker, som overværer det her igen, og hjælper præcis den samme drukkenbold. I mellemtiden, den her pige her, hun er helt fortvivlet. Hun bliver helt fuldstændig ignoreret. Hun står bare og kigger rundt og tænker, hvad sker der? Hvor er den her hjælp henne? Hun begynder så at halte væk med sin cykel, og i mellemtiden at overvære det her, så har jeg lyst til at gå hen og hjælpe hende. Jeg har lyst til at vil gerne gå hen og lige trøste hende en gang og spørge, om hun er okay. Det skal så gå op for mig, at det her det er sket og så videre, men hun begynder så at gå væk. Men selvom jeg gerne vil, så ender jeg stadig ikke med at gå over til hende, selvom hun er gået 20-30 meter væk fra den her hændelse her. Og jeg synes bare, at det her eksempel, synes jeg bare illustrerer meget med, at minoriteter bliver ofte usynliggjort. Og det er ikke nok med, at man tænker, at de bliver ekskluderet fra samfundet, men er de overhovedet en del af samfundet? Bliver de overhovedet betragtet som en del af samfundet? Og ikke nok med, at der er den her tendens, eller den her problematik. Hvad med mig? Hvad med mig i den her given situation? Har jeg viljen nok til at træde frem og hjælpe? Det er jo generelt en menneskelig ting, at man går hen og hjælper. Men det er også en menneskelig ting at ikke vide, om man skal træde til for at hjælpe. Men vel at mærke med, at jeg kan se, at der er nogle andre ignorerer en bestemt person, som er offer for det her given uheld, så vælger jeg stadig ikke at træde til. Det synes jeg er endnu mere problematisk, når man tager alle de her ting i betragtning.